friends, eller hej venner. Jeg skal simpelthen til USA her i morgen. Jeg kan lige sige, at vi skal starte med New York i 5 dage, og så skal vi til Florida i 2 uger. Og klokken er sådan noget 20 minutter over 11 om aftenen eller sådan noget, så jeg er super træt, kan jeg godt mærke. Men jeg har min familie, eller mine forældre, har pakket her i dag. Sorry, der er sådan lidt forskellige lys, men det er fordi den her lampe og den der lampe lyser lidt forskelligt. Men I kan lige se, hvad jeg har pakket ish. Vi starter med det varme tøj. Der har jeg simpelthen en pastelblå hoodie ting-agtig sweatshirt. Så har jeg en virkelig flot nederdel. Noget underbluse, en BH. Så jeg har super mange t-shirts med, fordi jeg regner med, at det bliver varmt. Jeg har mange. Og så har jeg sådan noget her med. Jeg har aftalt med mine forældre, at jeg kommer til at lave sådan noget spa-aften med dem i Florida. Vi starter med de her eye patches, tror jeg det hedder. Gold Hydrogel eye mask. Og det er egentlig bare sådan noget, som fjerner mørke, render under øjnene og rynker. Det er lige en til at svære. Og så skal vi have sådan noget her, som jeg tror det fjerner vores døde hud. Jeg ved det ikke helt. Men det er sådan noget, hvor man skal sætte det her mellem øjenbrynene, så på næsen og så her under læberne. Super dejligt. Og så skal vi selvfølgelig der også face mask på. Og det var, min far fik lov til at bestemme, fordi han var sådan, han gad ikke, men jeg fik ham overtalt. Så det er vandmelon ting. Duft eller sådan noget. Eller en vandmelon, det ved jeg ikke. I really don't know, and I really don't care. Men, fuck nu det. Og så har jeg selvfølgelig noget badetøj med. Jeg har en bikini med. En blå, koralblå, tror jeg det er. Og så har jeg nattøj. Så har jeg plastre, hvis der er nogen, der skal slås. Så har jeg sådan en top, jeg tror jeg købte i Wien eller i Prag eller sådan noget, som er super gammel fra 2019. Og jeg kan stadig ikke passe den. Så har jeg nogle sokker, et par shorts, jeg fik i dag af min søster. Men nu har jeg fået pakket. Det var super nemt, hurtigt, dejligt. Men ja, og så skal jeg egentlig bare have lukket kufferten, og så er jeg good to go i morgen. Klokken er 9:32. Og forresten, jeg sagde, at vi ville køre 8:30 i går. Men det er fordi vores fly er 1 time forsinket, så vi tænkte, okay, agtigt, ikke også? Men jeg vil egentlig bare sige, at vi har været her i sådan cirka... Har vi været her en time cirka nu? Ish, en time. Og vi har sat os på sådan en café, hvor der er sådan en tøjbutik inde i. Og vi har bestilt noget vand, så vi har drukket nogle af os. Og så bestilte vi en sådan cinnamon bun, som vi også har spist. Og nu har jeg bestilt en æblejuice. Og vi simpelthen kommer til Central Park. Vi har lige været inde og få noget at drikke og noget at spise. Og nu er vi egentlig ankommet til Central Park. Det var meningen, vi skulle være her for sådan noget 2 timer siden, men så begyndte det at regne. Så det gjorde vi ikke, og så gik vi bare rundt, og vi har været inde i den der Apple-butik. Og så har vi lige været på Starbucks, og vi har købt noget vand, fordi det skal man have. Og nu er vi egentlig bare i Central Park, og vi skal gå rundt her i en times tid, halv time-agtigt. Og så skal vi egentlig bare måske på sådan noget historiemuseum, eller voksmuseum, eller sådan et tårn, jeg har fundet på TikTok, som jeg synes ser virkelig fedt ud.
Lige nu er mig og mine forældre på et voksmuseum her i New York, og det er mega fedt. Vi har set mange forskellige. Vi har set The Rock, Kim Kardashian, Miley Cyrus og Elton John og alt muligt. I have enough space for 2 people. Lige nu er vi inde i Freedom Tower, og det er mega spændende og flot indtil videre, men vi er lige kommet igennem security og sådan noget, så vi er ikke nået så langt. Men nu skal vi egentlig bare op, og jeg tror, mor venter på os, så let's go! Jeg tror, der er sådan et billede. Chok! Ej, man kan mærke det, det er underligt. Man får sikkert snart hopper i ørerne. Ej, hvor er det vildt. Så prøv at finde deroppe. Hvor langt? Ej, hvor er det vildt. Propper. Welcome to One World Observatory. Floor 102. Sygt nok. And now, we invite you to enter One World Observatory through the doors on your right, where a span. Hey guys, lige nu står mig og mine forældre ude foran FN-bygningen, og det er super spændende. Og det står for Forenede Nationer. Det er rimelig mange lande. Det er ikke alle lande i verden, men det er rimelig mange lande, som er forenet. We're 3. Thank you. Getting hot in here, so take that all you. Der var dejligt koldt herinde. Som I kan se, er det mega flot og smuk baggrund, som vi har her. Man kan jo se, at det er New York, og det er bare så smukt, og jeg elsker det. Det her er alle generalsekretærerne. Den, der startede, det var Trygve, tror jeg, han hedder. Det ved jeg ikke. Og det var i 1946 til 1953. Og den sidste, der var, det var, hvad hedder han? Han hedder Ban Ki-moon, som var i 2007 til 2016. 1940s, French was considered the language of diplomacy, and it kind of stuck. So now, 76 years later, it's still used. Lige nu er vi oppe i Summit Wonderboat. Og vi er på øverste etage.
Are you? Is she camera shy? Is she? Kan du ikke fortælle den historie om, at der er en film, der hedder Untouchables? Det kan du bare gøre. Nej. Overvej, hvor flot det bliver, når vi skal over Brooklyn Bridge. Vi kører i dag, og så går vi i morgen. Lige nu er vi i Chinatown, og vi har lige spist nogle dumplings og sådan noget. Og vi har også været på FN-museet, men det ved jeg jo godt. Nu har jeg bestilt sådan en iced tea. Nej, en bubble tea. Og det er første gang, jeg smager black pearls, så det er jo super. I går, der var vi egentlig bare oppe i det der høje tårn, hvor der var de der balloner og sådan noget. Det ved jeg godt. Og så var vi på sådan en bustur om aftenen, sådan en nightbus tour, hvor at vi så kørte sådan ved siden af Brooklyn Bridge, bare på en anden bro. Og så, det var så smukt, det var virkelig flot. Jeg har nogle billeder, så dem kan jeg bare sætte ind. Og i dag, der skal vi egentlig bare med færgen og se Frihedsgudinden. Da folk ville flytte til USA fra Europa, der tog de en færge, og så når de så Frihedsgudinden, der vidste de, at de var i New York. Og så det første stop var selvfølgelig Frihedsgudinden, og det betyder meget for dem i dag. Nothing they had ever seen before. Finally, the lumbering steamship docked in New York City's bustling port. Lige nu står vi ude foran Rockefeller Center, tror jeg det hedder. Og klokken er 10 om aftenen i New York. Det er vores sidste dag, og vi har simpelthen fundet ud af, at man kan lave det her rulleskøjter. Sidste aften i New York, og det er faktisk rimelig sent om aftenen. Vi har ikke fået noget aftensmad. Det skal vi ned og have nu, og så skal vi bare gøre en hyggetur, for det var sidste aften. Og så skal vi egentlig bare slappe af, for vi er super trætte. Lige nu, der sidder vi i lufthavnen
og vi skal flyve om 2 timer. Det tror jeg. Vi hygger os egentlig bare. Jeg har fået en limonade, mine forældre har købt en øl. Og vi sidder på sådan en lille restaurant. Det er faktisk rimelig cool. Man kan sådan bestille. Man kan bestille på sådan en iPad her. Det er meget sejt. Sorry, jeg ikke lige er så frisk, men det er fordi, vi er ankommet 3 timer for sent. Fordi først så skulle vi vente i 2 timer, og så fløj vi sådan en omvej. Turbulens, altså så var sådan de der piloter sådan, okay, vi flyver lige en anden vej. Lige nu sidder vi i den bil, vi har lavet. Jeg kan lige vise den, når vi kommer til hotellet. Så det er super. Jeg tror, vi alle sammen er rimelig trætte. Men nu skal vi egentlig bare hen til hotellet. Nu er det dagen efter, og vi var rigtig trætte i går. Så da vi kom op på hotelværelset, så droppede jeg aftensmaden, og så gik jeg bare direkte i seng. Men vi er på vej til et stort outlet, hvor der er mange brands. Hun siger, at det er sådan alle brands, der er der. Så det får vi at se. Jeg skal bare i Target, ved jeg, og så skal jeg have nogle nøddele og måske nogle shorts og nogle klipklapper. Så det er det, der skal ske nu. Det tager en halv time at køre ned, men det er ikke så slemt, når vi har sådan en bil, som vi har. Det er så luksus. Jeg kan lige vise den, når vi er ankommet. Vi har lige været i Calvin Klein i sådan en time eller sådan noget. Men det var fordi først, så fandt vi tøj til mig, og så prøvede jeg en hel del. Ja, det er faktisk med, at vi købte næsten alt, jeg prøvede. Næsten. Og så fandt vi noget tøj til min mor bagefter. Rigtig meget tøj. Og det tog en åbenbart så en time at prøve. Og hun endte med at købe en ting til sig selv, så det var jo super. Men det er egentlig bare det, vi laver nu. Og vi har også været i den her Rag & Bone. Og jeg har aldrig hørt om det før, men jeg har fået sådan en orange top update. Der er seriøst en DJ. Vi tager med helpikker. Vil lige nu, I tager med helpikker. Vi har lige købt en kuffert til på vej hjem, så vi har noget at lægge vores ting i, som vi har købt. Der er seriøst en DJ. Ja. Det er dagen efter. Min mor og jeg, vi ligger lige hernede på stranden og soler os lidt. Okay, jeg har lige kigget på vejrudsigten herovre i Florida. Det er 31 grader, og det står på sådan vejrudsigten, at det føles som 37 grader. I dag der skal vi videre til Orlando, og ja, det er en 3 timers lang køretur. Når vi lige ankommer til Kennedy Space Center. Så lige nu står min far og jeg ude foran de første raketter, der er blevet sendt op. Det er sikkert bare sådan nogle, der er sendt satellitter op, for der kan ikke være mennesker i dem der. Men det er de første raketter, der er blevet sendt op.
launcher actually go all the way to the launch pad with the rocket? It does, and the crawler transporter comes in, picks up the mobile launcher. Hvad så næste? Det er der en motor, der er lige oppe over, så? Ja, det er super nøjeren, synes jeg. Det er mig der. Welcome to Jurassic Park. Yet despite their awesome size, these gentle giants pose no threat to us. This is Jurassic Park Animal Control. It looks like one of the hadrosaurs has knocked your boat off course. You are entering the raptor containment area. Hvad så blev våd? Vi har været på Universal Studios her en 2 timer ish-agtigt. Og mig og min far, vi har været oppe og prøve den nye rutsjebane. Det er ikke lige den der, det er den derovre. Og både mig og min far, vi var seriøst ved at kaste op. Og min far, han kaster aldrig nogensinde op. Han kaster heller ikke op, men han var tæt på. Det var sådan heroppe med mig, ikke også? Så det var super behageligt. Og nu har mig og min mor og jeg lige været i sådan en mega våd forlystelse, hvor at mig og min mor, vi var fucking uheldige. Og nu har vi også været inde i sådan en dryer, sådan en menneskedryer. Der stod vi sådan noget 5 minutter, 7 minutter ish. Det hjalp, men jeg står i drivbrug. Så lige nu er vi i Key Largo. Det tror jeg godt, I ved. Men i morgen, ja, vi bestemmer helt hvornår. Men i morgen kan vi videre til Key West. Og så derfra skal vi til Miami. Og så er det 4-5 nætter derovre. Og så skal vi til Danmark igen. Eller så skal vi lige lande i Paris, og så Danmark. Så lige nu sidder vi på en bar-restaurant-ish, begge dele. Og vi har lige fået noget at drikke. Mine forældre har fået en mojito. Nej, en gin and tonic. Ja. Jeg får vand. Og vi har bestilt mad nu. Og nu venter vi bare på det, og det er virkelig en dejlig udsigt. Og det er varmt. Så lige nu er vi ankommet til Key West. Vi har lige spist nogle sandwich, og jeg har fået en smoothie, og mine forældre har lige drukket en øl. Believe in magic in a young girl's heart.
til Miami. Vi har lige bestilt noget frokost, morgenmad og nogle kaffe. Og så skal vi lige bare spise og drikke. Og så skal vi gå ned ad havnen her lidt senere. Og så skal vi ned og finde nogle butikker, vi alle sammen gerne vil i. Double shot? Oh, double. That's the worst shot. I used to. Yeah, I'll eat one.